Teater i det hele handler jo om livet, og kirken handler i den grad om livet, og eksistentielle spørgsmål som død og dåb og tro og fortvivlelse, menneskelige udfordringer, så er det dejligt, at en kirke åbner op for det. Det synes jeg, og så er det et fantastisk rum at arbejde i, selvom akustikken er svær, men, som det snakke i, men dejligt til musik.